Et spørgsmål, der fylder rigtig meget i min inbox, det er en gæst, der skriver, jeg er så og så gammel, vil jeg falde udenfor? Og til det spørgsmål, der er der kun én ting at sige, og det er, at alder er noget, man har inde i sit hoved. Jeg kender folk på 25, som er fuldstændig firkantede og konservative og ikke friske på noget som helst. Så kender jeg folk, der er langt over 50, som drøner ud i verden, og der er fuld gang i den. Og jeg er sikker på, at I også kender sådan nogle mennesker. Det er sådan, at i Karmaklubben, der samles vi om danseglæde. Det er simpelthen det, det går ud på. Så det med alder, det kan jeg simpelthen ikke svare på. Og ifølge de meget i medierne meget beskrevne persondataregel, lovgivninger, der har vi ikke alle mulige data på jer. Ja. Men jeg kan godt fortælle jer, at i Karmafesterne, der er der simpelthen alle mulige forskellige mennesker. Og det, de har til fælles, det er glæden ved at danse. Og dem, der ikke er så danseagtige, de synes, det er fedt at bare stå og være i den der stemning af folk, der fester og har det sjovt. Der kan man stå i baren og vippe lidt med benene og hygge sig og bare være i atmosfæren. Nytårsaften er jo lidt en speciel aften. Det er jo sådan lidt en overgang fra et år til et andet, og det er vel på en eller anden måde lidt specielt. Og de fleste mennesker kan huske nogenlunde, hvor de har været i deres liv alle de sidste nytårsaftener og juleaftener for den sags skyld. Og fordi nytårsaften kan give anledning til så meget ambivalens, så tænkte jeg, nu laver vi simpelthen bare en hyggelig aften med noget god mad for dem, der har lyst til at spise, og noget fest, og noget dans, og noget hygge. Så hvis du er en af dem, der tænker, åh, jeg magter ikke rigtig nytårsaften, ved du hvad, så kom til vores fest. Og hvis du har nogen at tage med, så tag dem under armen og kom til vores fest, eller også så kom alene. Og så kan du placere dig ved et af soloborgerne, hvis du har lyst, og så møde nogle nye mennesker, som har det på samme måde som dig. Karmaklubben hedder bare Karmaklubben, fordi da jeg startede Karmaklubben for 11 år siden i København, der startede jeg den, fordi jeg savnede simpelthen sådan en fed fest. Lidt den der følelse, man har, når man går ud med sine venner, eller man er til en fest hjemme, og alle står og danser på bordene og hygger sig. Det var det, jeg ville skabe, og det har jeg så fået skabt med stor, stor hjælp fra alle vores gæster og de frivillige i det københavnske og i det aarhusianske, i det odense, i det aalborgensiske og i det sønderjyske natteliv. Og det er ikke anderledes til nytårsaftenerne. Der er det bare i endnu større skala og i endnu længere tid. Så det lyder jo umiddelbart som en dejlig ting, tænker jeg i hvert fald. Jeg håber, at du har lyst til at være med til at holde nytårsaften med os og danse dig ud af 2019 og ind i 2020.